Benny fik totalt, og han ønskede, at han havde fået ud af min protest totalt. Så mange mennesker ved, at han holdt også. Jeg synes ikke, at det bærer det særlig lang tid, som man får lidt. Hey! Hey! Show me. Let's show. Oh, thank you. Roger, Roger Davis. Hello. Roger. Hi. Og Mark. Ja, jeg har sgu da set Mark i Roskilde siden. Mark? Oh, okay. Ja, fint. I aften kl. 21. Der kommer lige dæve med nyheder. Ja, hva? Åh, det er løgn. Det er løgn. Ej, Mark, for fanden, hvordan har du gjort det? Jeg optog det, og så har jeg fået nyhedsbrug at købe en video. Ej, hvor er det godt. Sygt. Helt sikkert. Tillykke. Hvad kan du sådan sagt, Mark? Nej. Hvad? Hvorfor det? Hun sidder her hver aften og køber aldrig noget. Det passer ikke. I sidste uge, der købte jeg en ting. Som du ikke kunne betale for. Men. Det kan vi i aften. Kan jeg bruge den stå? Kom, vi rykker bordet sammen. Benjamin Koffen, den er i. Er den jo ikke værste fjende? Den lå der. Det, der skete, var ikke min skyld. Oh, kæft, det er det samme. Det er dig, der tilkaldte politiet. Ja, men det var ikke min skyld, så galt. Nå, Benny, hvorfor kom Muffin? Allison. Nå ja, hvorfor kom Allison så i aften? Der var dødsfald. Hvem var død? Vores Ikita. Ibiza! You make fun, but I'm the one. Attempting to do some good, or do you really want a neighborhood where people piss on your stoop every night? Bohemia, Bohemia, it's a fallacy in your head. This is Calcutta. Bohemia is dead. Dear beloved, we gather here to say our goodbye. Here's ye lies. Here's ye lies. No one knew her word. The late great daughter of Mother Earth. On these nights when we celebrate in that little town of Bethlehem, we raise our glass, you bet your ass too. La making something out of nothing, the need to express to the music, going against the grain, going insane, going mad. To love attention, no pension, to more than one dimension, just starving for attention, hating convention, hating December, not to mention, of course, hating feeling mom and dad. To riding your bike midday past the free peace, to roots, to no absolute, to absolute, to choice, to the village voice, to any passing fad, to being an us for once, instead of a them. Ew.
being told oh, and love on the rainbow to drop and TM. La vie bohème. Marijuana. Og Mr. Mark vil underholde forpremiere på sin nye dokumentarfilm om sin egen manglende evne til at bevare en erektion på de store jødiske helligdage. Og Marie Johnson, der tilbage på sin fantastiske enagtige forestilling på Byggegulv på 11th Street, vil fremføre sin indianer til at baglæns gennem en vågkåler, imens hun har kopieret sig selv på Lexi Cello. Hvad hun har det der? Har din nye ven, ved han noget om os? Ikke tidspunktet. Var det en det er 3 måneder siden. Det var svært at se jeres hos ham. Vi følte os jo. Og som nu. Han er... Og godt, jeg vil forsøge at skrive bittersød klogpærser. Dejligt lyder som du sætter spændt. Den musik er en plastikbalje. Og Colin, han er også til I should tell you baggage. Why not?